Hej og velkommen til. I dag er vi for første gang to her på lageret, og vi står lidt tæt, men vi spritter af lige om lidt. Jeg har fået besøg af Allan fra Gefion, ja. Og du har taget lidt med til mig. Det er nogle flotte gaveæsker. To forskellige gins med, vores almindelige abil. Det må være den her. Produceret på mutsuæbler fra Lilleøl. Og skal jeg nok være med. Så har vi en til de kolde nætter, en Navy Strength, også abil, produceret på samme base. Men så skruer vi lige spiritusen op på de 57%. Det kan vi normalt godt lide, høj alkohol. Og den er de håndnummererede, så kan se, så det er flaske 298 ud af 700 og batch nummer 1. Og her der har vi flaske 223 ud af 300, så det er altså small batch, kan vi godt sige, ikke? Det er meget small batch. Ja. Og du har selv stået og lavet æblemost næsten. Vi har selv mostet æblerne. Vi får vores æbler fra Hans Lund nede på Lilleø, og så moster vi og gærer dem, og så derfra så destillerer vi så til vi har vores råspiritus. Vi distillerer op til 76% for ligesom at bibeholde så mange aromaer fra æblerne, og så krydder vi den af derfra. Ja, jamen jeg skal næsten ikke vente. Glasprop, meget fed detalje. Jeg tager den lige ren, jeg ved ikke om du kender den selvfølgelig. Jeg kender den. Ja. Men vi har også gjort lidt klar med lidt dansk tonic til en dansk gin. Meget tydeligt med æble. Altså det er klar, sådan, ja, ret sødmefuld egentlig, altså tydelig æblenoter i næsen. Ligesom skal spille op med, ikke? At det er en sødlig, ja, gin til tonic også. Det skal man også tænke på i sit valg. Men så masser af fylde alligevel. Den er ikke, i forhold til hvor sød den er på tungen, så har den en ret fyldig krop egentlig, og der er også lidt sådan lidt krydret i eftersmagen. Og æblerne, de ligger der. Den er svag, men det stinker alligevel sødmen. Ja, og ret smooth egentlig, jeg drikker rent. Ja, ikke også? Jo. Neat til en julefrokost. Der er lidt tid endnu, men ja, man skal være ja, og det er jo altså limiteret årgangs, vel næsten, ikke? Det er det. Det er 2019 æbler. Ja, så man skal altså ikke gå og tænke, at jeg venter til jul med at købe den, hvis man vil have den. Nå. Jeg springer direkte videre til Navy. Det er jeg altid rigtig, rigtig glad for. Jeg tror aldrig, jeg smagte Navy, så den kan jeg ikke kunne lide, faktisk. Jeg var så spændt på. Fordi den her, synes jeg, var ret kraftfuld, sådan set. Altså, der var noget smag i på den gode måde. Jamen, ret mild næse, sådan set. Den er selve nævien, jeg er gladest for sådan at drikke neat. Ja. Den har noget power og noget Ja. Den er også blød og rund på en eller anden måde. Meget sådan. Den går ikke ind og bliver sprittet, selvom den kommer op på de 7. Nej, overhovedet ikke. Den vil jeg kalde kærlig, næsten. Ja. Jamen, man kan smage det lavet æble, men det er ikke fordi, den går ind og sådan. Ja. Vildt sød eller vildt frugtig eller sådan lidt likøragtig, det er den overhovedet ikke. Man kan godt smage, det ikke er et korndestillat eller hvad man ellers normalt smager. Så på en eller anden måde lidt klassisk, men med så twist af æble. Det kan jeg meget godt lide. Det er lige før jeg tænker, at jeg skal prøve det i en lille gin og tonic. Ja. Jamen det synes jeg, vi skal gøre så. Ja, er det så den almindelige, vi, ja, prøver? Nu har jeg ikke lige is klar på ladet, det beklager jeg, altså det er dårlige forhold her. Jeg har nogle velvoksne glas til gengæld, du får lige lov til selv. Og hælder op. Og så prøver vi den som sagt med Oh Dear, deres økologiske Indian Tonic, som er klassisk, men så alligevel har det her. Ja, den har, jeg synes den har en lidt fylde, som er ret lækker, sådan snart sødme. Ja, skal vi have noget garnish i? Ja, jeg tænker lige at skrue lidt op på nogle krydderier, så jeg har taget lidt enebær med her. Ja. For lige at give lidt mere, hvad kan man sige, power til gin. Og så lige lidt krydderdusk i. Ja, dejligt. Tager vi bare en lille en. Det er, hvad dag er det i dag? Det er onsdag? Det er onsdag. Og klokken er 11:30 måske? Den er over 10, så det er ikke direkte forbudt. Det er ikke et problem endnu, men det, nej, kan det jo gå hen og blive. Ja, det kan det. Men skal vi prøve? Skål. Skål. Ja, de leger rigtig godt sammen, synes jeg. Det synes jeg også. Ja, også godt valg af garnish. Jeg gætter på, at det ikke er den første GT, du har lavet med Abil. Jeg har lavet af dem her. Nej.
Ja, men hvis I vil være lige så seje som os og drikke noget rigtig lækker dansk produceret sjællandsk gin, så er det bare at hoppe ind på Pure Gin. Og bestemt, vi har planer om at lave et godt tilbud til jer, så hold øje. Så nu gør vi altid... Ja, nej, ja, vi skal gå og sige farvel. Ja. Ja, tak fordi I så med. Og tak for den gang.